Nu skal vi jo snakke lidt om presning af honning, ikke? For jeg har haft oplevelser i årene. Og man kan sige, at jeg har fra første færd presset honning på alle mulige måder. Der skulle egentlig være et andet billede, ja. Jeg så nede på Lynneborg Hede, den der store træanordning der her. I kan se, det er noget voldsomt noget, og den har sikkert også været 200 år gammel. Der er sådan en planke her, der går helt op, og op på enden af den planke, der ligger der 50 eller 100 kilo sten til at give noget vægt på. Og så lagde man simpelthen honningtavlerne hernede i bunden, og mast stammen ned, og så løb honningen ned i den der træbalje der. Og det har man gjort i 400 år. Så det der med at presse honning, det er jo ikke noget, der er nyt. De solgte jo alle de hvide tavler, som scheibenhonig kalder de det. Altså dem, der overhovedet ikke havde været yngel i. Men dem, der var pollen i, og som der havde været yngel i, dem pressede man på den måde der. Og jeg lagde jo hovedet i blød og spekulerede på, hvordan kan man nu det med vores tavler. Lave noget, der er smart. Og jeg ville godt have noget, der var kontinuerligt. For jeg havde jo set alle de der frugtpresser og alt det der. Så mit første forsøg, det var med sådan en der fra en færme vaskemaskine. Den har sådan 2 gummiruller. Og den er let at gøre rent. Og det er bare stort drej på håndtaget. Og hvis det der det virkede, så kunne jeg putte en motor på jo. Og jeg fik monteret en bakke her foran. Altså nu var det ikke den her, jeg brugte. Den her har jeg lige været inde og hugget et billede af. Men den så meget lige ud, den her. Og så lagde man simpelthen de der udskårne tavler direkte ned, og så valgte man dem bare igen. Og så er det jo bare at placere det hele over en balje, der er stor nok. Og jeg gav 100 kroner for den her, og der var en nordmand, der var nede og kigge, hvordan jeg lavede det der. Fordi de havde et mægtigt problem med lønhonning i Norge. Og han gav mig 1000 kroner for den, for den skulle han bare have med her nu. Og så siger han, den kan du finde ved enhver produkthandler her i Danmark, ikke? Han skulle bare have den der, og den skulle han have med nu. Og jeg tror faktisk, han bruger den stadigvæk. Fordi altså selve behandlingsprocessen med lynghonning i Norge, altså for det første så har de samtidig nogle voldsomme høstudbytter. Og det andet det er, at alt det der prikning med sødlige honningløsner og så videre, og så slyngeprocessen, det gør, at de fleste af dem først er færdige med at slynge deres lynghonning til jul. Så det er en rigtig, rigtig lang proces, og de står så i varme rum og alt sådan noget. Og Harald, han havde jo et papir i den rigtige alder med nogle gode overarme, så de var koblet for rullen der, og rullede fra morgen til aften alle de der tavler igen. Altså, det var noget gris. Altså, der var honning over det hele. Lad os bare være ærlige, ikke? Men det der med metoden med valser, ikke? Den virker. Men det pollen, som bierne samler, det står som sådan nogle små tårne nede i den der. Og tro det eller hvad, men når man kører det igennem de der gummivalser, så løfter valserne sig hver gang, der kommer sådan en pollentårn ind der. Det er simpelthen så kompakt, det pollen der. Så det kan man ikke trykke fladt imellem sådan nogle valser der. Så skulle jeg måske have haft nogle stålvalser eller et eller andet, ikke? Men det gik sådan lidt over min formåen, ikke? Men jeg kunne bare se, at hver gang man fik en tavle med pollen i, så var der rigtig meget honning tilbage i tavlen. Så den der, den røg ud. Så er der jo diverse frugtpressere. Og frugtpresserne, det er også noget højt. Man kan sige, det er godt, hvis man får findelt tavlerne. Så kan det være rigtig godt og rigtig effektivt. Men hvis vi putter tavlerne ned i sådan en, og vi skærer tavlerne ud, nogle af tavlerne vil komme til at ligge vandret, sådan så vi har celler, der peger opad og nedad. Og hvis der kommer et ekstra lag ovenpå der, jamen så lukker de simpelthen for udpresningen af honningen, og det kan ikke lade sig gøre. Så jeg købte en kødhakker, der havde været brugt til at køre frossen fisk igennem på en minkfarm. Det var sådan en med en 10 hesters motor på, den kunne trække hvad som helst. Og så stoppede vi de der honningtavler igen der, og de kom så ud i sådan nogle stykker der på 4 mm eller sådan noget, ud af de der huller i den der hulskive. Og det kan man godt sige, altså, når det så kom ned i, det der var moset godt i 2 dage, ikke? Så begyndte de lige pludselig at vække de der frugtpresser. Men hvis det andet var noget gris, så var det her jo meget der, ikke? Der var jo honning alle steder. Og samtidig, den havde sådan 10 hesters motor, den har så bare kraft på, ikke? Så samtidig så var der så meget tryk på, når det der honning det så kom, så det kunne stå sådan en stråle igennem hele lokalet og over, ikke? Og selvfølgelig så kunne man bare sætte et skjold på og alt sådan noget, ikke? Men vi brugte den i et par år.
Og i alle årene, hvor jeg eksperimenterer med det her, der slyngede jeg jo stadigvæk honning, ikke? Det var ligesom for at have et andet udbud til at sælge. Der kom altid mennesker, der var villige til at betale 5 år ekstra for deres honning, hvis det var presset honning. Og jeg har en søster, der ligner Kleopatra. Ikke så meget på udseende, men på næsen. Altså, hun har en helt eminent lugtesans. Og nu er hun så begyndt at komme op i årene, så det er måske ikke så udbredt mere. Men det var det i hvert fald dengang. Altså, hendes smagsans og lugtesans var bare til okay. Og hvis jeg gav hende bare sådan en teske med presset honning og sammenlignet med noget andet honning, hun kunne med det samme smage forskel. Så den var forståelig nok, at kunderne ville det. Og jeg solgte i rigtig mange år presset honning op på apoteket, og de gav en 10 mere per glas. Så man kan sige, der er også penge i det. Altså prisen kan jo komme voldsomt langt ned, ikke? Her kan I se 489 kroner, hvis det er bare sådan en dernede ved Hjem og Fix, og jeg tror faktisk, det er i den her uge. Det udløber lørdag den 1. august, så den kan vi nå at købe endnu. Men den har det samme, ikke? Altså tavlerne, de bør hakkes i stykker, inden de kommer ned i den. Ellers er den ikke særlig egnet. Men 489, og den der, den koster, jeg tror lige godt 3.000. Den der er jo den samme i rustfri udførelse i stedet for træ, og så kravler vi også op på de der 3.000 kroner. Så det her, det koster forfærdelig mange penge. Og man kan sige, at det kan så også bruges til frugt, hvis man vil det. Og presse æbler til juice og så videre. Men altså til honning, det er ikke særlig egnet. Og Apidan var jo så på markedet. Her ser vi sådan en med en vækstangst, altså med en dunkraft. Men den findes både med luftstempel og med hydraulisk stempel. Den har et meget mindre cylinder, og den presser op nedefra. Sådan så når man har presset alt sit voks, så lukker man bare låget op heroppe i toppen, og så skubber den lige den der sidste lille klump voks op. Det er jo det samme arbejdsprincip som alle de andre. Det eneste den her, den gør, det er det, at det er lidt smartere håndtering, og det er knap så meget gris ved det. Og jeg har i en 5, 6, 7 år hjulpet den gamle formand for Læsø Biavlerforening med at presse deres honning. De presser alt deres honning op på Læsø. Og de havde sådan en i foreningen, og den lavede jeg så om til lufttryk, for den gamle mand, han stod jo der og pumpede, ikke? Og man kan sige, det var, altså, det er noget mindre gris, men det er bøvl, det er rigtig bøvl. Den der er til gengæld fuldstændig ligeglad med, om der er tråde og alt sådan noget i voksen. De kan godt volde problemer ved de andre, men her, den er fuldstændig ligeglad. Den koster den nette pris, jeg tror, den er op på over 30.000 nu. Så alene der er der jo grund til at bakke tilbage, ikke? Man kan sige, jamen altså, hvor langt skal vi egentlig gå for det her, og hvorfor skal vi presse honning? Jo, men for det første, fordi vi får en merepris for det. Men prøv at tænke på, at alle biavlere, de fleste af jer, der sidder herinde, I har hver en slynge stående hjemme. Vi er jo lige så tåbelige som bønderne, ikke? Der hver skal have en stor majtasker, og en stor traktor, og en stor radrenser, og jeg skal komme efter dig. De skal bare, og det er den rådgivning, de har fået af deres konsulenter. Og så kan man ikke forstå, at det går dårligt i landbruget i dag. Forestil dig, I sidder herinde 40 mennesker, ikke? Altså, hvis I havde en 4-5 ordentlige pressere, der var noget automatiseret, ikke? Så havde I rigeligt. Og de behøver jo ikke at fylde så meget. Men kender jeg ret som det er de fleste steder i Danmark, så har I alle sammen en 6-holds halvautomatisk slynge stående hjemme, som I bruger 3 timer om året. Ikke? Det er fuldstændig ligesom i landbruget. Hvis man laver det der ordentligt, altså på Læsø, der har de kun sådan en der til, jeg ved ikke hvad, de 25 medlemmer i Læsø Biavlerforening. Og der er så en, der står og presser det hele. Han er så omkostningsfri, men alle de andre, de betaler noget for at få det presset. Og de betaler en anden en, der støber tavlerne. Sådan så hvis man bare vil slippe for arbejde, jamen, så betaler man som penge for at få sine tavler presset op, ikke? Og de er jo ikke først færdige til jul, altså de er færdige sådan, så de kan sælges i indværende sæson. Men stadigvæk er det noget bras. Så er der en smed oppe i Hørsholm, der for 30 år siden har lavet en vækstangstpresset, kalder de den. Og
Han har faktisk lavet en 20-30 stykker af dem dengang. Og det er jo helt fantastisk, at de har kunne holde det hemmeligt i 30 år. Altså, hver gang jeg har hørt om noget nyt, så har jeg startet bilen, og så har jeg kørt hen for at kigge på det. Jeg anede simpelthen ikke det der. Så skulle der laves her for et par år siden et temahæfte omkring honning. Og der skal Ole Michael, der er formand for Hørsholm Biavlforening, han skulle så fortælle noget om presning. Og så siger man, det kan vi jo ikke, vi kan jo ikke fylde 3 opslag i bladet med presning af honning, altså så meget er der jo ikke i det. Og så kigger Ole Michael på mig, så har du ikke set mine presser? Og siger, nej, det har jeg ikke, men jeg har sgu til rigelighed set alle de andre der. Og så fortalte han om den her presser, at der puttede man tavlen ned på højkant. Og så var der et stempel, der pressede tavlen flad. Og så tænkte jeg, gud, jamen det er jo sådan, det skal laves, hvis det skal være rigtigt jo. Og over i Hørsholm Biavlforening, der har de en i foreningen. Og de har en 80-solgt slynge stående inde i klubhuset også. Og når Ole Michael, han kommer med sine 4 magasiner og skal have presset honningen ud af de der 4 magasiner, og der kommer 2 mænd og skal have slynget deres 4 magasiner, så er det sådan, at når Ole Michael er færdig med sine, så mangler de stadigvæk 1 magasin, dem der står i slyngen. Sådan for at illustrere hastigheden i det, og han er jo ene mand, ikke? Altså det går altså lynhurtigt det her. Det eneste jeg nok vil angribe, det er, hvorfor skal vi nu have et bord og alt muligt for at have sådan en der, ikke? Jo, men det er selvfølgelig, fordi den der vækstang, den kræver jo, at der er noget modhold. Så derfor har det været smart at lave den med et bord og et par ben, men det bliver den jo altså bare dyrere af. Så har de lavet den i norsk mål, og nu skal jeg nok afholde mig fra en rammediskussion. Men det er jo sådan, at hvis vi nu havde lavet den i Tardang eller Langstrot for den sags skyld, så havde det været nok at lave 1 presser, så passede den til alle rammemål, vi har i Danmark. De havde lavet den i 12 timer, men gik dog så meget med til det, at de kunne godt gøre den en lille smule bredere, så den også kunne passe til norsk mål. Jeg kørte så over til smeden, han bor over på Langeland. Og det er selvfølgelig ikke bare lige over broen, at det er helt oppe i nordenden af Langeland. Og der stod sådan 5-6 presser, helt eller halvt færdige. Og de forlanger jo en god pris for dem, ikke? Altså, jeg koster... Du har købt en, Jan, ikke? Jo, 9.000. Du har købt det om Sjællanderen? Ja. Ja, det er jo smart. Ja, jeg gav 15. Og så lavede jeg en aftale med ham om, at jeg skulle have en mere, og den skulle han lave i Langstrot. Og så gav jeg ham målene for den. Og han er jo ikke biavler, og han kunne ikke gennemskue det der med, at det var lidt smart at have den i et andet rammemål. Men jeg tog den med hjem, og det bevirkede jo, at når vi så skulle prøve den af, så måtte vi på de her Langstrot-tavler hver gang jo skære en ende af, så de passede ned i det. Så det blev jo også til noget gris. Men man må sige, at den der hastighed, vi pressede ved, det passede faktisk. Det holdt stik ved Ole Michael. Den næste, vi så har lavet, den er kun med det, I ser her nedenunder. Den der beholder faktisk ikke engang på, der står en balje nedenunder. Det er kun den der indmad, hvor man sætter det ned og stemplet her. Den der stang er ikke på, for der har vi et hydraulikstempel på i stedet for. Den er ikke helt færdig endnu. Vi har haft den ude som prototype, så jeg kan ikke vise jer billeder af den. Men hvis I forestiller jer, at vi er inde i mit slyngerum, eller min garage, eller hvor jeg nu vil have det der har jeg monteret 2 vinkler på væggen, der bare lige strider ud. Og der placerer jeg simpelthen hele presseren på de 2 vinkler der. Så står der et luftstempel op ovenpå, og der tilslutter jeg en luftslange. Og så sidder der på væggen en start-stop. Og lige når jeg trykker på den, så går stemplet ned. Og når jeg trykker på den anden knap, jamen, så går stemplet op igen. Og det fylder så meget i bredden, og så meget fra væggen herude. Det er alt, hvad det fylder. Og hvis Jørgen Peter nu skal bruge den, jamen, så smider jeg den lige bag i bilen på en avis. Og så kører jeg op til Jørgen Peter manden, og så har han 2 beslag med til siden på væggen. Og da vi jo så efterhånden har fået lavet tavlerne sådan, så der ingen tråd er i dem, så går det rigtig nemt at få det her honning ud af den. Begyndelsen kunne se sådan her ud. Her er der så kun sat en leder i. Det er der nogle problemer med, det kommer vi til. Her har der
været monteret en hel tavle i. Og så kan I sige, hvordan har han fået honningen ud af den, for den er jo da ikke presset. Nej, den er jo slynget. Og det var jo fordi, da vi afmonterede pressen for at få den lavet om, der skulle vi jo stadigvæk slynge honning, så det har vi så kørt igennem vores slynger, ikke? Og det viser, at de her tavler uden tråd, i sådan en selvvendende slynge der, de går overhovedet ikke i stykker. Altså de får bare fuld godyl, og så bliver de slynget ligesom. Så det der med at sætte tråd i rammer, det betyder ikke så meget. Altså man kan sige, at det kan være et problem omkring det, at når man monterer sådan en hel tavle inden i en ramme, så putter man jo tavlen i, sådan den står nede på bunden. Og så enten løjer man den herop, eller også så bøjer man den bare lige på plads. Altså jeg har sådan en gryde med voks stående, som er smeltet og varm, og så har jeg en pensel, og så smører jeg lige en gang henover. Og lige så snart bierne begynder at gøre den fast og så videre, så henter de alt det overskydende voks, der sidder heroppe. Og det bruger de til tavlebygningen her. I hvert fald så forsvinder alt det der voks, så langt man kan se nede i rimmen, der forsvinder voksen. Og den tjener heller ikke noget formål, den var jo kun til at fiksere voksen fra starten af. Men når vi står med sådan en tavle her, den er fyldt med honning, så behøver jeg bare at gå hen og så slå den hernede mod den plade, hvor jeg monterer den på. Så falder hele tavlen ud. Og så vipper jeg bare pladen op, og så suser den ned i presseren, og det er så det. Så det der med at se, selvom den er helt tom, så kunne jeg faktisk slå den løs. Så løs sidder den. I kan prøve at kigge på den bagefter. Der er sgu da også honning i. Jeg nævnte det her med sådan en leder. Altså, jeg havde jo forestillet mig, at jeg kunne sætte 10 sådan nogle rammer i et magasin, og så ville de bygge det ud. Det virker ikke rigtigt. Altså, det tager tid i hvert fald. Jeg har så prøvet at montere den her kasse nedenunder bierne. Så går det lidt bedre. Men hvis jeg tager hver anden med leder, og hver anden med en hel tavle, så går det bare derudad. Så det er simpelthen, fordi bierne de mangler det der med at løbe op og ned af rækkerne. Og så bygger de som gale. Men det er jo sådan, at man får rigtig meget dronebyg. Det kan være svært at undgå. Men det går dog bedre. Vi skal lige igennem hele chancen med svineriet her. Det er jo lidt sjovt, og det burde det gør altså, at svineriet bliver meget værd. Jeg har desværre ingen billeder af det andet der, fordi der stod vi faktisk og havde lagt aviser ude på gulvet, og stod og pressede det der honning der, og der var stort set intet ved siden af. Bare den der plade havde nogle kanter, sådan så man kunne vippe den. Faktisk lidt eller den plade, der ligger på som standard på det her bord, så man lige kunne vippe den op. Og den er hængslet i sådan et beslag, så man lige klikker den fast, og så kan man bare vippe den op hver gang. Også fordi, at nu passer den jo til langstrået, ikke? Her er der jo skåret noget af hver gang. Og alle de rammer, vi har brugt her nu, de har været med tråd i, så der skulle vi først stå og skære den der tråd ud. Og vi trak løjet om, hvem der skulle have det job der, og Jørgen Peter, han tabte. Så det har han stået og gjort, både ved alle hans rammer og ved alle mine rammer. I kan se, at her står de nede, og hver klump her repræsenterer 10 rammer. Altså vi kan presse 10 rammer i den, og så skal den tømmes. Ja. Og I kan jo se, der er mange yngeltavler imellem der, ikke? Vi har presset det hele. Og det hører jeg egentlig tit nogle tilkendegivelser omkring, er det noget gris det der at presse gamle yngeltavler, eller hvad? Jeg gør det. Altså man kan sige, når jeg spiser østers, så spiser jeg også alt, hvad der er inde i dem. Og det generer mig overhovedet ikke. Og man kan sige, det der måtte være inde i en bi, ikke? Jamen det er jo rester fra det honning, og det gelé royal, den har fået at spise, og det pollen, ikke? Så det generer mig egentlig ikke at spise det. Så det hele, det går bare igennem der, uden sortering overhovedet. I kan se, den er meget tør, og hvis man brækker den, er den forbavsende tør indeni. Og når jeg tænker på, når jeg slynger, så er mine tavler jo altså meget næse. Den her kan I se, den er jo blevet slynget, ikke? Og den, alligevel kunne jeg slå honning ud af den. Den der er meget mere tør.
Og hvis jeg så lægger skraldebokset oveni, så har jeg jo rigtig meget honning i skraldebokset. Selvom det hænger og drypper af natten over, så er det jo rigtig, der er rigtig meget honning i det. Og det kan man sige, hvordan fanden kan vi egentlig konstatere det? Og så har jeg lavet sådan et forsøg, og det synes jeg egentlig bare var utrolig smart. Fordi sådan en blok der med 10 vokstavler, det kan jeg putte ud i min solvoksmelter. Og en dag med rigtig godt solskin, så er det helt smeltet. Så ligger der kun resterne af kokongerne derude, og så den her tråd i det her tilfælde. Det løber så ned i en spand. Og i den der spand, der kan jeg jo så tage vokset op, og det kan jeg jo veje. Og så er der en honningrest. Den kan jeg hælde op i et bager der, og så kan jeg finde ud af, hvor meget honning og hvor meget voks er der egentlig tilbage. Og så når jeg har slynget 10 tavler, jamen så kan jeg tage de 10 tavler, og så kan jeg skære dem ud af rammerne. Og så kan jeg smide dem ud i solvoksmælderen. Og så kan jeg tage det skraldevoks fra de 10 rammer, og lade det dryppe af natten over, og så også smide det ud i solvoksmælderen. Og så løber det alt sammen ned i spanden en gang mere. Og så kan jeg se, hvor meget voks er der her, og hvor meget honning er der. Og ikke overraskende, så er der faktisk den samme voksmængde. Altså det svingede meget, meget lidt. Og man kan sige, at vi har gjort forsøget måske i 5-6 gange. Og altså resultatet er det samme hver gang. Der kan være tavler, hvor der har været ynglet meget i. Og så skal man sørge for, at når man også får dem fra den anden gruppe, at så skal man sørge for at have nogen, der er ynglet meget i også, fordi ellers er voksmængden mindre. Men det havde ingen resultat på honningresten. Og altså her kan vi se, det er cirka 5% honning i den pressede voks. Men det dobbelte eller mere i den der voks fra de slyngede tavler. Så den der tese om, at man får det ikke ordentligt ud ved presningen, det passer altså ikke. Altså man får mere honning ud af det. Og så er det jo dejligt, når man er færdig. Så har man jo nogle spande stående med de her store voksklumper i. Og så er det bare lige at tage presseren ned ad væggen, stille den ud i en af de der firkantede murbaljer, og så tager man lige højtryksrenseren og kører over, og så er det alt rengjort. Der er ingen skraldekrat, der er ingen skraldegafler, der er ikke en masse af alt muligt andet, der skal gøres ren, og som fylder, og som skal tørre, og det er helt dejligt. Altså, det er nok den største gevinst.